Goddag. Det er dejligt at se så mange mennesker. Jeg hedder Else Marie Jekenø. Jeg er ansat ved afdelingen for religionsvidenskab og Center for Funktionelt Integrativ Neurovidenskab og Dansk Smerteforskningscenter. Mit PhD-projekt er et tværfagligt projekt, som altså omfatter tre forskellige områder inden for forskning på Aarhus Universitet. Og i dag skal jeg snakke lidt om forholdet mellem ritual og forhold og smerte. Og vi skal prøve at se på, om religiøs tro kan lindre smerte. Mit projekt det handler om, hvordan religiøse overbevisninger og hvordan religiøse handlinger, hvordan de kan påvirke vores smerteoplevelse. Og specifikt så har vi lavet nogle undersøgelser af, hvordan ting som religiøse ritualer og hvordan religiøse overbevisninger, tanker, handlinger, hvordan de kan påvirke vores smerteoplevelse. Dels ser vi på folks subjektive smerteoplevelse, men vi laver også nogle undersøgelser, hvor vi ser på autonome processer i relation til sådan nogle mere fysiologiske ting, der sker i vores autonome nervesystem, som vi altså ikke har bevidst kontrol over. Og i dag skal jeg fortælle lidt om to studier, jeg har lavet. Dels et klinisk smertestudie, hvor vi så på forholdet mellem bøn og smerteoplevelse. Og så har jeg lavet feltarbejde i Mauritius, hvor vi undersøgte deltagernes smerteoplevelse under den hinduistiske festival, der hedder Thai Pusam. Derefter der vil jeg snakke lidt om, hvad det er for nogle ting, der kan være med til, at religion eventuelt kan lindre smerte. Smerte og religion er begge to nogle meget komplekse områder og nogle meget komplekse fænomener, og der er mange ting, som vi endnu ikke ved inden for de to områder, selvom forskningen inden for begge felter faktisk har en lang tradition bag sig. Derfor så vil min forskning handle meget om sammenhængen mellem en smerteoplevelse og så religiøse overbevisninger og handlinger. Og mere specifikt så altså om, hvordan religiøs tro og hvordan ritualer kan påvirke eller modulere vores smerteoplevelse. Og dels så lavede vi altså det her kliniske smertestudie og så dels et feltarbejde. Og det er det, som talen her i dag kommer til at handle om. Baggrunden for det kliniske studie, som jeg vil starte med at fortælle lidt om, det var, at vi ønskede at opstille et studie, som på alle måder lever op til de krav, som vi kender i videnskabens verden. Og der synes vi, det var interessant at se dels på, hvordan deltagernes subjektive smerteoplevelse ændrede sig i forbindelse med de opgaver, de skulle gå igennem i studiet. Men vi ville også gerne undersøge, hvad det var for nogle psykologiske mekanismer, der eventuelt kunne bidrage til, at deres smerteoplevelse ændrede sig under forsøget. Og derefter så ville vi også lave nogle målinger, nogle fysiologiske målinger, så vi kunne se også, hvordan den subjektive smerteoplevelse hang sammen med mere objektive fysiologiske fænomener. Og hvis jeg skal sige lidt om designet, så havde vi, det var et klinisk effektstudie, hvor vi havde 40 deltagere. De 20 af dem, det var en gruppe af raske, dedikerede, kristne, unge protestanter, og så havde vi 20 matchende, ikke-troende deltagere. Og igennem forsøget, der skulle de igennem tre tilstande, der var tre opgaver, og den ene, det var en personlig bøn til Gud, og den næste, det var en sekulær bøn, altså med samme indhold som den religiøse bøn, på en sproglig måde, men altså uden at de henvendte sig til Gud, altså uden at der var et religiøst indhold, det vi kalder så en sekulær bøn. Og så var der en kontrolopgave, en pain-only tilstand, hvor de bare skulle ligge og ikke foretage sig noget særligt. Og så under de her tilstande, så gav vi dem en elektrisk stimulering, som var individuelt tilpasset til den enkelte deltager. Og efter hver opgave, der skulle de så vurdere deres subjektive smerteoplevelse under den her tilstand. Vi bad dem om at vurdere både deres smerteintensitet, som hænger sådan mere sammen med en sensorisk smerteoplevelse, men altså også deres smerteubehag, altså det mere en emotionel eller en affektiv følelse af, hvor ubehagelig smerten var. Så det er altså nogle subjektive mål, vi bad dem om at vurdere. Men vi målte også samtidig på en række fysiologiske processer i relation til det autonome nervesystem, altså mere objektive størrelser. Blandt andet målte vi på variationer i puls, og så målte vi på hudkonduktans, som er det indirekte mål for, hvor stresset man er, eller for, hvor ubehagelig man finder en situation, men altså også et indirekte mål for smerteoplevelse. Og så målte vi også på sådan autonom regulering af blodtrykket. Og efter, eller umiddelbart inden hver opgave, så ville vi også undersøge de her eventuelle psykologiske mekanismer, der kunne være med til at mediere den oplevelse, de havde af smerten. Vi spurgte dem altså til, hvilke forventninger de havde til smerten, de skulle opleve,
og så hvor højt et ønske de havde om, at det de skulle til i gang med, for eksempel at bede en bøn, hvor højt et ønske de havde om, at det skulle kunne hjælpe dem til at lindre smerten. Og så spurgte vi også til deres ængstelse, som man kender fra mange studier, at det kan have en betydelig medierende effekt, om man er meget nervøs eller om man er meget ængstelig, når man oplever en smerte. Og forsøget var som sagt stillet op, som man ellers stiller kliniske forsøg op, så tilstandene var randomiserede, og orden den kom i var det, man kalder counterbalanced, og så var det jo blindet på den måde, at min assistent, som stod for selve forsøgsdelen, altså selve smertedelen af eksperimentet, at hun ikke vidste, hvilken gruppe deltagerne hørte ind under. Og de foreløbige resultater, de viser, at personlig bøn til Gud, at det har en smertelindrende effekt for religiøse deltagere, men altså ikke for ikke-religiøse deltagere. Og så viser det også, at den sekulære bøn, altså uden et religiøst indhold, ikke havde nogen effekt for nogen af deltagerne. Og desuden så vi, som vi egentlig havde regnet med, at deres forventninger til smerteoplevelsen under forsøget, at den i høj grad fungerede som en god prædiktor, altså i høj grad kunne forklare den smerteoplevelse, de efterfølgende havde. Den kunne faktisk forklare helt op til 70% af effekten. Og endnu så har vi ikke de endelige resultater for, hvordan det her så hænger nøjere sammen med de fysiologiske processer, men vi glæder os meget til at se på den del af resultaterne også senere. Perspektiverne i det her forskningsprojekt, det er først og fremmest, at det er det første, eller i hvert fald et af de første velkontrollerede studier inden for det her område, hvor man ser på, hvordan religiøse handlinger kan påvirke smerteoplevelser. I hvert fald det eneste, jeg kender, hvor man ser direkte på sammenhængen mellem bøn og smerteoplevelse. Og så er det også vigtigt at understrege, at det ikke siger noget om almene sammenhænge mellem bøn og smerteoplevelse eller mellem religion og helbred. Men det er vigtigt at huske på, at vores resultater de, altså, er udtryk for en effekt, der drejer sig om en helt bestemt psykosocial kontekst, som deltagerne har erfaret smerten indenfor. Og så viser det også igen, at vores overbevisninger, ikke kun tro i en religiøs forstand, men altså også forventninger, at de er en meget betydelig modulator af vores smerteoplevelse. Og det, vi synes, der er interessant i fremtiden, det er så at prøve at tage det her design med over i moderne eksperimentel neurovidenskab, hvor vi vil opstille et hjernescanningsstudie ved brug af fMRI-teknologi, det man kalder funktionel magnetisk resonansbilleddannelse, hvor man så kan se på, om bøn eventuelt kan reducere aktiviteten i de områder i hjernen, der normalt er forbundet med smerteperception, med et netværk af områder, man kalder for smertematrix. Men det er altså næste skridt. Og nu til noget helt andet, kunne man fristes til at sige. Nu vil jeg fortælle lidt om feltarbejdet i Mauritius. Min familie og jeg, vi er lige vendt hjem fra Mauritius, hvor vi har været nede sammen med en mindre gruppe af forskere i tilknytning til Aarhus Universitet. Og der har vi været nede og lavet feltarbejde her i vinter i 3 måneder, så mens I har gået og frosset og skovlet sne og forhåbentlig kælket nogen af jer, så har vi altså gået og svedt i templerne nede i Mauritius. Og for de af jer, der måske ikke lige har været der for nylig, kan jeg sige, at Mauritius er altså et ganske lille land, der ligger i det indiske ocean cirka 800 km øst for Madagaskar, altså ikke større end Lolland Falster cirka. Men der er så en øgruppe, hvor der er mange forskellige folk, men hoveddelen er hinduister, og det er altså det tamilske ritual Thaiposambi, vi tog derned for at undersøge. Og vi befandt os mest på den nordlige del af øen, men jeg var så heldig at kunne få ansat nogle lokale antropologistuderende fra det Mauritiske Universitet til at hjælpe mig med at samle data ved flere forskellige templer. Så vores undersøgelse blev alligevel spredt lidt ud over øen, men vi var selv hovedsageligt mest i den nordlige del af øen. Men man kan ellers se Thaiposambi over hele øen på den her dag. Og som I kan se på billedet, er det også et meget smukt sted. Det er i sandhed et tropisk paradis. Men det var ikke umiddelbart de hvide sandstrande, der fangede vores interesse i første omgang. Det var måske snarere det, der gjorde, at det var lidt vanskeligt at vende hjem igen. Det var at skulle undvære dem. Men det, der var interessant, det var særligt, at Mauritius også er et meget spændende og endnu uudforsket område, hvad angår den indiske diaspora i landet og altså de hinduistiske ritualer, man praktiserer her. Og derfor tog vi så afsted et lille hold forskere fra Aarhus Universitet med det formål at undersøge Thaiposambi-festivalen i Mauritius. Og vi undersøgte forskellige aspekter af det, men min del den handlede særligt om deltagernes smerteoplevelse under ritualet,
For Taipusam er netop et ritual, hvor en del af deltagerne lader sig pierce med spyd igennem tunge og kinder, og i visse tilfælde trækker tunge ting efter sig med krogte og fastgjort til huden. Og det er jo, derfor kan man også sige, at Taipusam-festivalen er en af de måske mest voldsomme og spektakulære religiøse udtryksformer, vi kender. I den 10. måned af den hinduistiske kalender, eller den tamilske kalender, der samles folk i lange processioner, og nogle af dem lader sig altså pierce. Og det er godt nok oprindeligt et sydindisk ritual, men man kan også se det mange andre steder i Sydøstasien, og også i lidt mindre grad i lande i Europa. Og i Mauritius, der ser man det så også særligt udtrykt. I den mytologiske sammenhæng, der fejrer deltagerne den begivenhed, hvor Lord Murugan, krigsguden, han fik en lanse af sin mor, hvormed han kunne besejre den onde dæmon Sotopatman, som altså, man kan sige, er inkarnationen af de onde eller antidharmiske kræfter i verden. Og på den måde var han med til at rense verden for dårlig karma. Og deltagerne i Taipusam, de mener også, at de i kraft af deres deltagelse, at de dels ihukommer den her begivenhed og tager del i det offer, som Murugan gav, men dels så mener de også, at de ikke kun er med til at rense verden for dårlig karma, men at de også i kraft af deres offer er med til at rense dem selv og deres nære omgivelser for dårlig karma. Og netop den her motivation for at deltage var noget af det, vi tog ned for at undersøge. Mange af dem havde helt praktiske ting, de ønskede hjælp til. En bøn om hjælp til sygdom eller andre problemer i familien. Nogle gjorde det i forhold til at hjælpe andre mennesker, og så var nogen, der gjorde det som en tradition eller nærmest for glæden ved det. Men fælles for mange af dem var altså, at de på en måde formodede at cope eller håndtere den her fysiske smerte ved at sætte deres handlinger ind i sådan et religiøs renselsesperspektiv. De forventede altså med andre ord, at hvis de havde forberedt sig godt og var koncentreret omkring deres bønner til Lord Murugan, at de så var i stand til at håndtere den smerte. Og det er netop interessant, at mange af dem beretter, at de ikke føler ret stor smerte. Og det kan hænge meget nøje sammen med, at de har en forventning om, og de også oplever, at de opnår en eller anden form for psykisk lindring ved at udsætte sig selv for den her fysiske smerte. Og det vil altså sige, at mange deltagerne, de har også havde en oplevelse, en meget speciel oplevelse under ritualet. Indtil videre så peger vores resultater på, at mange af dem simpelthen befinder sig i en helt anden bevidsthedstilstand under ritualet. De dissocierer fra deres omgivelser, og mange af dem har hukommelsestab under store dele af ritualet. Og så har de også nogle gange en oplevelse af, at de mister sig selv, at de ikke har kontrol over sig selv og deres handlinger under dele af ceremonien. Og de fortæller efterfølgende, de fleste af dem, at de ikke oplever stor smerte. Og det kan dels skyldes, at de altså har en forventning om, at de, hvis de har forberedt sig godt og er på rigtig i deres indstilling og har gennemgået en god faste, at de så ikke vil opleve en særlig stor smerte. Men det kan altså også hænge sammen med nogle af de her meget kraftige psykologiske mekanismer, som er på spil under ritualet. At de netop befinder sig i en helt anden tilstand og på en måde dissocierer eller kobler fra over for de oplevelser og de indtryk, de ellers normalt ville få, hvis den her smertepåvirkning blev erfaret uden for en rituel kontekst. Og nu vil jeg lige vise jer et lille filmstykke, så I kan se, hvordan det ser ud med i lyd og billeder. Der er en helt særlig stemning omkring det her ritual. Altså man kunne forvente, at folk var bange eller ængstlige, men de fleste af dem er faktisk rimelig rolige. Og noget af det, der også hjælper dem, er også, at deres venner og familie kommer og bakker op omkring dem. Og man kan se ham, der piercer dem, går rundt og synger, både mens han piercer dem, men altså også under processionerne, hvor de så danser. Og det er specielt under de her øjeblikke, hvor de danser til musikken, at de lader sig rive væk og altså glemmer alt, hvad der foregår omkring dem. Her ser vi en, der har kroge i ryggen, hvor han trækker en vogn efter sig. Og det er både mænd og kvinder og børn, der deltager. Helt ned til 4-årsalderen har vi set små børn, der har deltaget. Nogle føler så, at de har brug for at give et ekstra offer,
Og der er nogen, der forklarer det sådan, at jo mere man offrer, jo mere dårlig karma brænder det også. Men det er ikke en historie, som alle fortæller. Men der er altså enkelte, som virkelig pålægger sig selv en meget smerte. Og her ser vi endnu et eksempel på, hvor stor en betydning det kan have, at folk omkring dem hjælper. Govinda her, han har lige været ude for et trafikuheld og har meget svært ved at komme igennem den her dag. Og da musikken ligesom kommer lidt væk fra ham, så er det næsten som om, han slet ikke magter det længere at komme igennem det. Og nu kommer de så tilbage, og man ser, hvordan han næsten danser sådan ekstatisk, uden at være klar over, at han er ved at tabe det, han går og bærer. Og her kan vi se, hvordan han får den lange lanse ud, som har gået i arv i hans familie. Så kom han også igennem det. Man kan sige på mange måder, at der er stor forskel på de forskellige ritualer, vi har set her. Altså det ene med bøn, og det andet med taipusam. Og altså det ene der, kan man sige, at vi har et tale om et klinisk studie, hvor folk kommer ind og oplever eksperimentelt smerte. Og så det andet studie, der er det jo folk, der deltager sådan mere altså ude i den virkelige verden, og altså selv påfører sig den her smerte i ritualet. Men på den anden side, så vil jeg prøve at fortælle lidt om, hvad det er for nogle mekanismer, der måske kan forklare, hvorfor religion kan være med til at lindre smerte. Altså, vi har en hypotese om, at mange af de samme, både fysiologiske, men i hvert fald især også psykologiske mekanismer, kan bidrage til at forklare, hvordan nogle af de her deltagere simpelthen kan cope med smerten. Så hvis man ser på smertebegrebet først, så lyder formuleringen, altså definitionen fra The International Association for the Study of Pain, den lyder, at smerte er en ubehagelig sensorisk og emotionel oplevelse, som forbindes med aktuel eller mulig vævsskade, eller som beskrives i vendinger svarende til en sådan oplevelse. Det vil altså sige, at smerte altid også, foruden at det er noget, vores krop kan registrere, så har det også altid et subjektivt element, eller en subjektiv eller affektiv komponent, og så selvfølgelig også et fysiologisk aspekt. Og både i forbindelse med det kliniske studie og i forbindelse med taipusam, så viser det sig også, at de forventninger, vi har til smerteoplevelse, altså i høj grad kan være med til at påvirke vores subjektive smerteoplevelse. Altså der er nogle forskellige psykologiske mekanismer, som vores forventninger for eksempel, der kan modulere eller mediere vores smerteoplevelse. Men altså der er også reelle neurobiologiske korrelater til den her oplevelse, og det vil jeg lige fortælle lidt om senere. Det vil sige, at der også er en objektiv størrelse, der hænger sammen med vores forventninger. Og der, man kan sige, at der taler om sådan en reappraisal-effekt, altså at deltagerne tolker den kontekst eller de omstændigheder, de erfarer smerten i et mere positivt lys. Og så har de nogle forventninger om, for eksempel, at de enten at de bliver et bedre menneske, eller de har nogle positive forventninger om at få hjælp fra Gud i forbindelse med ritualerne eller i forbindelse med bønderne. Og det vil altså sige, at de også mange gange dissocierer eller kobler fra over for omgivelsen. Det så i hvert fald i høj grad under at tage på samme. Og det vil altså, der ser man altså den her feedback mellem både nogle subjektive og nogle objektive mekanismer. Og rent neurologisk, så er der altså en fin sammenhæng mellem vores forventninger og så den psykosociale kontekst, som omgiver det. Her ser vi et billede, der forklarer lidt om, hvordan placebo i form af suggestioner eller konditionering, hvordan de rent neurobiologisk kan forandre nogle processer i vores hjerne, som også påvirker vores fysiologiske smerteoplevelse, og derfor igen også afføder, at vi har en anden subjektiv oplevelse af smerten. For eksempel så kan nogle af de her forventninger være med til at påvirke områder i hjernen, hvor der er en høj koncentration af opioidreceptorer, det vil sige, at de kan ligesom koble ind på det system, som der er kroppens endogene eller naturlige smertehæmmende system.
Hvis vi skal hen til konklusionerne, så kan vi sige, at religiøs tro eller vores overbevisninger, de kan lindre smerte, men under helt bestemte betingelser, og der er altså ingen almene sammenhænge. Og der skal man passe på med, at man ikke trækker for generelle træk ud fra enkelte studier. Og så er der også igen betydning af forventningerne og den psykosociale kontekst, vi erfarer smerten i. Det vil påvirke vores subjektive oplevelse af smerte, men også rent neurobiologisk og fysiologisk vil den påvirke nogle processer hos os. Og så der er altså det her samspil mellem det subjektive og, eller det affektive og så det mere sensoriske. Og så vil jeg sige, at vi kender alle sammen til, at mange patienter kan have glæde eller finde psykisk lindring i deres religion, men det kan altså også i visse tilfælde føre til negative tanker om synd eller skyld. Men jeg synes, det er vigtigt, at man ikke fokuserer så meget på selve effekten, men måske mere ser på, hvad det er for nogle mekanismer, der kan bidrage til, at mennesker kan være i stand til at udholde og mestre smerte. Og det er måske nogle af de faktorer, der kan være med til at hjælpe patienter i fremtiden, eftersom vi står i en situation, hvor mange af de tilbud, vi i dag kan tilbyde smertepatienter, simpelthen ikke slår til. Så det er vores forhåbninger til forskningen inden for det her område, at de forhåbentlig kan bidrage til at forklare nogle af de her mekanismer til gavn for fremtidige patienter. Så vil jeg gerne sige tak for jeres opmærksomhed, og tak for mine samarbejdspartnere og medvejledere og assistenter i forbindelse med forsøget.